Jeg har flyttet fra et boligområde, hvor der ikke var i den grad eller noget stråling, og så kommer herover i en ældrebolig, hvor der er nogle 3 G-master. Og det gør så, at jeg kan få det dårligt på mange områder på grund af strålingen. Ikke? Altså jeg har manglende fokusering, manglende koncentration, også en svimmelhed. En førlighed er ikke som den er ellers. Søvnbesvær. Jeg får ikke den der søvn, som man normalt får. Nu bliver jeg så nødt til at flytte i en anden lejlighed, hvor jeg så har målt, at det skulle være mere tåligt. Nu ved jeg ikke, om det så bliver bedre, efter jeg flytter herfra, fordi det er jo selvfølgelig klart, at jeg er påvirket af i de 3 måneder, jeg har boet her. Ikke? Og der har jeg mærket en ændring af mit velvære, ikke? At det er blevet dårligere. Så det er klart, det gjorde mig lidt nervøs.